Ja, den kører. Nå, sving. Rundsving. Rundsving. Ja. Altså jeg er sådan hver gang jeg får sagt, at jeg er rettet på mig, ikke? Så synes jeg, at så overdriver jeg det for sindssygt. Og så svinget bliver for svært, tror jeg. Jeg gør det for vildt. Altså, jeg kan sige, når det du sagde til mig sidst, ikke? Ja. Hvis jeg gør det sådan, at jeg faktisk kigger væk, altså kigger derover, så kan jeg godt få det gjort. Ja. Så er det jo alt for svært sving. Altså, ikke? Det er svært at komme ud af... Ja, det ikke? Altså. Det er svært at komme ud. Ja, det er det, ikke? Ja. Så jeg bare på sving. Ja. Super meget bedre end... Ja. Jeg ved ikke, om du tænker meget over det? Eller? Jo. Jo, men jeg synes, det er sådan lidt... Altså, jeg synes, det er lidt synd for dig, at der er sådan en højhandicapper, der løber rundt her. Du skal tage det seriøst. Vi må lære det stille og roligt. Ja. Så vi må prøve at komme ud af. Så meget bedre nu i overkroppen der. Du får flyttet væk. Ja. Rigtig tager du bag bolden nu. Så det er super. Det kommer godt fast i. Det der med, at det er svært ligesom at kigge på bolden. Ja. Det er noget, at man svinger for langt tilbage. Okay. Så du kommer rigtig godt om her, og så kommer den endnu højere op her, og så er det klart, så kan man ikke rigtig kigge ned her. Så der vil jeg sige, rotere dertil, rotere hertil med armene, måske sådan der med skarpen. Ja. Så kan du generere nemlig det meste af din fart i køllen bliver genereret sådan en jobslag, som man kalder det. Det er sådan en brændehug. Ja. Teknik der. Der skal du altså have meget mere sådan en slyngfornemmelse ind i det. Ja, så hvis du skulle forestille, at du skulle kaste køllen ud over brændvæggen, så kan du generere det sådan der. Ja. Du har lidt for meget job på den. Det er meget armsving, så står den lidt sådan her, lidt for passiv i benet. Så, jeg kan godt mærke, at det er benene der. Så der skal du altså have meget mere på den, det er den der slyngbevægelse, du bruger benene. Der skolegårdslæg for snedbolden der. Så du bruger dem ikke skiftet til noget. Så kortere tilbagesving her, så mere ikke action, ikke slaget, mere afsæt på højre fod, trækøjeblikket. Så sørge for, at du vil tage helt rundt i hånden. Så du prøver at tage 2 steder, kan du se. handicappen jo. Det er jo ikke sådan nogle folk, de snakker om ja. Altså dem på højde. Okay. Ja, de kommer over med igen. Det er godt lige her, så det er mere den vej op. Det er jo godt, så man ikke går ud og
Men jeg har halveret det, fra jeg startede. Ja, det var udmærket tilbage. Det er lidt mere leg action. Ja, på toppen her. Mere den der indklæring af. Der er meget sidelænsbevægelse faktisk. Ja. Før du egentlig begynder overhovedet at rotere. Jeg tror ikke, jeg begynder at rotere det tidligt, fordi så gør jeg op sådan ja. Lige over... Lige skifte en lille smule, inden jeg begynder at gøre det. Ja.